Ham nede fra skydeklubben, han har sådan en, der simpelthen skal kæmpe med at bygge op på et tidspunkt. Men ikke helt, så ikke en original pensioner. Han kommer der bare med i junior. Meget flot den der. Er ikke helt jævn, men hvad fanden. Dyrt. Den koster pris. Koster gratis. Thank you.
Ikke til de penge, det er den ikke værd. Ikke til de... Den der, den er faktisk rimelig pænt restaureret. Den der skær, den der er rimelig pænt restaureret. Venstre skærm, den kunne godt have været lavet med pænere, men ellers er den faktisk flot. Prøv at se venstre forskærm. Fuck med fed. 42, ja, han er på en tredje plads. Svensk gæst. Det lyder ens, de to her. Ser der samme kværn bag.